Hej, jeg vil gerne fortælle jer lidt om, hvad vi besluttede på kommunalbestyrelsens møde i onsdags. I starten af året vedtog kommunalbestyrelsen en bosætningsstrategi for kommunen. Og nu er det tid til at sætte handling bag ordene. Derfor kunne vi onsdag godkende et helt katalog med tiltag, der skal sikre, at vi styrker vores position som vækstkommune. Og som samtidig skaber de bedste mulige rammer for Danmarks bedste sted at bo. Ambitiøs? Ja. Men det må det også gerne være, når vi taler om at skabe det gode liv for alle. Handlingskataloget finder du via linket over videoen her. Kommunalbestyrelsen besluttede onsdag at sende lokalplaner for to solcelleanlæg ved henholdsvis Løsning og Storrup ud i offentlig høring i 8 uger. Samtidig der fastlagde vi retningslinjerne for forvaltningen af en grøn pulje, som ejerne af både solcelle- og vindmølleanlæg skal betale til når de er til at i brug. Den grønne pulje administreres af kommunen og kan bruges til f.eks. grønne tiltag, landskabelige, rekreative eller kulturelle formål. Også lokale borgere, foreninger og selvejende institutioner, hvis matrikler ligger over 200 meter fra anlægget, kan søge om at få del i den grønne pulje. Med finansloven for senest 2021 blev det besluttet, at vi får årsskiftet i kommunen skal indføre minimumsnummeringer i vores daginstitutioner. Ifølge loven er det fremover barnets alder, der afgør nummeringen i vuggestue og børnehave. Det får nogle både økonomiske og personale konsekvenser, som betyder, at kommunalbestyrelsen onsdag besluttede, at børnene fra 1. januar skal forblive en måned mere i dagpleje eller vuggestue, inden de starter i børnehave. Vi mener også, at ændringen vil være til gavn for børnenes læring. Trivsel og udvikling, og at børnene får en endnu mere optimal start i børnehaven. Alle jer berørte forældre, I informeres i løbet af de kommende dage om beslutningen.